Ja, men vi kom jo til, at jeg manglede at sige noget om hukommelse. Og hukommelses energien er faktisk noget af det vigtigste for udviklingen. Og det skyldes, at hukommelsen lærer i oplevelser, som vi har, når vi benytter vores sanser. Definitionen af sanser i denne sammenhæng er øjne og ører og hvad det nu er på det fysiske plan. Men det går ind og bliver omsat, ligesom alle andre jagttagelser, som energi på elektrisk niveau, og bliver lagret som panoramaer i hukommelsen. Og dyrene begynder fra neden i deres udvikling ved at få mere og mere evne til at gemme oplevelser. Og når intelligensen kommer ind, så får det evnen til ved hjælp af intelligensen at hive hukommelsespanoramaer op og se på dem, og så lære dem logisk i sammenhængende systemer, som på den måde understøtter erindringen og oplevelsen af noget, man har oplevet tidligere, som man kan sammenligne med noget aktuel oplevelse. Og det er der, hukommelsen har en enorm betydning, fordi der er overhovedet ingen udvikling, hvis man ikke med sin intelligens på basis af de hukommelsespanoramaer, man kan tage frem, kan udvikle vurderinger af det, man aktuelt oplever. Og samtidig konstruere nye panoramaer til hukommelsen, som er baseret på tankeaktivitet, som afstedkommes ved oplevelser, som man så kombinerer, og på den måde, hvad skal man sige, benytter sin intelligens til at udvikle videre, til en videre udviklet forståelse, og dermed gemmes i hukommelsen. På den måde får vi udvikling. Når jeg spørger noget her. Ja. Hukommelsens lame i underbevidstheden, hukommelsens lame, hvor hukommelsesenergien er det et langtidslager? Og hvis vi tager noget helt konkret på det fysiske plan, vi har oplevet et menneske, vi har set før, og jeg har glemt, hvad vedkommende hedder. Er det her, eller er det oppe i lægemet? Det er i lægemet. Det er oppe i lægemet, at, at vi skal have det bragt ned? Hjernen er bare en slags afsendt modtagestation. Okay. Og en transformator, som skifter i grovere fysiske, elektriske signaler til åndelige elektriske signaler, som kan bruges i bevidstheden i vores, det her, det er jo vores bevidsthed, bruges i bevidstheden til at manipulere med. Når jeg siger manipulere, så er det jo i henvisning til, at intelligensen kan se på og analysere, om hukommelsesoplevelserne skal modificeres, eller måske skal udsendes i en tilstand, hvor man så modificerer på tingene, fordi man er blevet klogere. Er det rigtigt? Ja. Sådan er det. Ja. Men for nu ikke at fortabe os i alle mulige ting, men har jeg prøvet på lidt overfladisk og give jer en sammenstilling og overblik over hele systemet.
Og vi er jo kommet til en erkendelse af, at dagsbevidstheden er det, som er defineret ved, at jeg sidder på tilskuerpladsen og erkender, hvad er det, der foregår. Og dagsbevidstheden indeholder også den bevidsthed, der kører her på det ikke-fysiske plan, men hvor man kan modificere ens erfaringer til noget, man synes er bedre, og så udsende disse erfaringer på det fysiske plan og afprøve dem, kan man så sige, over for sine medspillere. Men det er dagsbevidsthedens mekanisme som sådan. Og der kan siges mange forelæsninger om det her, men det er kun overfladisk, jeg tager det med for at give jer den her overblik. Men vi er enige om at huske på, at jeg sagde, at dagsbevidstheden godt nok blev båret af det største legeme, vi havde til rådighed på nuværende tidspunkt, tyngdelegemet. Men at dagsbevidstheden var summen af alle konkrete bevidsthedselementer i alle grundenergier, legemerne, men med meget forskellig, hvad skal man sige, slagkraft, fordi disse legemer er så vidt forskelligt udviklet. Og vi snakkede om, at intuitionslegemet var meget, meget lidt udviklet, og vi snakkede om intelligensen, der var på vej til at blive mere udviklet og var forskellige hos de forskellige osv. osv. Ja, det er præmisserne for dagsbevidstheden. Men jeg har jo ikke snakket om, at hvad er det egentlig, der handler. Det er jo exit. Det er jo jeget. Og når vi taler om alt det her med tanker og skiften, indstillinger og bygge om på hukommelsesbilleder og alt det forskellige, jamen, så er det jo jeget, der er den primære årsag og baggrund for alle disse funktioner, for hvad skulle det ellers være? Det er jo det eneste, der er absolut levende. Alt det andet, jeg har undladt at diskutere og snakke med jer om illusioner, fordi så ville de aldrig blive færdige. Det er ikke det i hvert fald, det kan jeg ikke snakke om en anden dag. Fordi det er jo faktisk teoretisk set illusioner, vi oplever. Men de er sgu konkret nok her, når vi sidder ved hinanden. Og det er bare sagt i en bibemærkning. Men alle handlinger, beslutninger og alt sker ved, at de elektriske informationssignaler går op til overgangen imellem jeget og skabeevnen. Og der bliver modtaget, jeget bliver vendt og bliver sendt ud igen. Og det kan så være til handling, hvis det er en beslutning om, at noget skal ske ude i praksis. Det kan også være til en tankebeslutning om, hvordan man vil opfatte en given ting, eller det kan være alt muligt andet. Jeg kan kun nævne et par eksempler, jeg kan selv finde på en hel masse andre. Men det er heroppe, at det hele foregår. Og egentlig i yderste konsekvens og i kosmisk bevidstheds synsvinkel er det, der sker heroppe, udelukkende en slags beslutning, jeg tager ud fra begrebet behag eller ubehag.
Og det er egentlig lidt chokerende at tænke på, at det deroppe ikke er mere nuanceret, end at kunne konstatere, om det er behag eller ubehag. Men så må vi jo glæde os over, at jeg også kan sidde på udsigtsbænken og se og håndtere tankerne i bevidstheden, at det overhovedet har bevidsthed, så det kan håndtere tankerne og på den måde lave om på det. Men heroppe er det kun en stillingtagen til behag eller ubehag. Og nu er behag og ubehag jo mange ting. Og indtil nu har jeg jo slet ikke snakket om, at den kraft, som sørger for, at det hele, det kører hele tiden, det får sgu ikke lov til at stå stille. Hvad er det for en kraft? Urbegæret. Lige præcis. Det er urbegæret, som er en af de universelle altes kraftkilder, som udmøntes. Og nu skal vi ikke gå ind i seksuelle poler og alt det der, men det udmøntes i en kraft, der har sit udspring her i overgangen mellem X1 og X2. Og det er en kraft, som jeg og bevæsenet ingen indflydelse har på, men en kraft, som sørger for, at man hele tiden har en sultfornemmelse for et eller andet. Og den sultfornemmelse giver så inspiration til at få dækket den sultfornemmelse med en mættelsesfornemmelse. Og i længere hen ad vejen til en frastødelsesfornemmelse. Og det er der, behag og ubehag kommer i billedet. Men det er urbegæret, der er den drivende kraft. Og det sjove ved det er, at ligesom de der kerner bliver drejet og får forskellig energi hele tiden, ganske, ganske langsomt, så tilpasser urbegæret sine sultkonstruktioner efter, hvor tingene er i udviklingsspiralen, sådan at sulten den hele tiden styrer, at man kører sikkert af spiralvejen rundt. Men på den anden side set, så er det altid på basis af i forvejen opstået mættelse hos det enkelte individ, at sultfornemmelsen skaber sin nye sultoplevelse. Fordi det er hele tiden en videre udbygning, men en styring samtidig. Samtidig med det udbygger sulten, så styrer det også i den rigtige retning. Det er smadret smart fundet på. Natbevidsthed, Kurt. Hva? Nu skal vi snart til natbevidsthed. Jo, men jeg skal sørge for, at I har alle parametrene. Fordi det er egentlig meget nemt, nu jeg har hørt det hele op her, at sige, at da væsnerne på vores stade, også på dyrenes stade selvfølgelig, og måske lige i begyndelsen af det rigtige mennesker i, og sådan en begyndelse i planteriget på et meget elementært plan, så begynder der at udvikle sig en behov for at koble sin
tyngdelægeme fri og skaffe sine sit tyngdelægeme fred og ro, så man kan reparere alle de elektriske skader, der er sket med ens tanke og, nej, ikke tanke, men bevidsthed, erkendelses signalstyring. Ja, det er meget kompliceret sammen. Vi kan godt selv disse frierte forhåbentligvis. Men der skal repareres noget der, fordi det slider af helvede til at være besiddelse af så relativt primitivt et lægeme som tyngdelægeme. Og derfor er der brug for en total afkobling og reparationsproces i hvert døgn. Og derudfra er der så konstrueret det fænomen, at man flytter sin dagsbevidsthed fra sit tyngdelegeme og over på følelseslegeme, som er det næste. Her er det et balanceforhold, at man kan ikke flytte det helt til hvad som helst, fordi de andre er jo mindre og mindre udviklet og ligger sådan mere i svøb eller som kerner og sådan, efter hvor vi kigger hen. Men derfor vælger automatikken, kan vi kalde det, at flytte det hen på det næste, som er det næst mest udviklede legeme, nemlig følelseslegeme. Og her er der et lille problem, som ingen har opdaget, andet end mig sandsynligvis, nemlig et eneste sted i livets bog. Efter at Martinus har forklaret det her, som jeg siger nu, at det flyttes så til følelseslegemet, så siger han et andet sted, at natbevidstheden flyttes til de intellektuelle legemer. I det eneste sted, siger han det. Og så må man så sige, hov, ja, det er en fejl. Eller har han fået en anden idé om, hvad det drejer sig om? Og så må man, i min fortolkning, sige, nej, nej, det er bare det, at det ene sted taler han om nogen, som er så, hvad skal man sige, tilhørende tyngdelegeme, mens et andet sted taler han om nogen, der er længere fremme i udviklingen. For han siger nemlig samtidig med det andet, jeg lige nævnte, at der er tyngde- og følelseslegemet det, der tager sig af dagsbevidstheden. Og det, ved I, hvor det sker? Hvor det er? Det er i begyndelsen af det rigtige menneskeri. Der, fordi når følelseslegemet, som i under de betingelser, jeg har forklaret jer med intelligens og alt det andet, når vi er nået til at komme i det rigtige menneskeri, jamen, så begynder tyngdelegeme, som ikke er forsvundet, det begynder at overdrage dagsbevidstheden til følelseslegemet, og på den måde har han ret i, når han siger, at dagsbevidstheden er fordelt på tyngde- og følelseslegemet, og ud fra det er det jo super logisk, at så må jo natbevidstheden er knyttet til de intellektuelle sidste legemer. Og det er jo så sådan, at er der bare nu jo. De sidste legemer? Jo, jamen det vil sige, ja, de sidste legemer, det er intelligens, intuition og hukommelseslegeme. Men altså, han tænker nok på intelligenslegemet primært, fordi det er det, der er mest udviklet. Men at vi også skal se det sådan, at ja, hvor var jeg nu, jeg ville sige, at det er kun i begyndelsen
af det rigtige menneskerige, at der er brug for, for at sove på natbevidstheden, fordi så slider det jo ikke så meget på nervesystemet, som det gjorde ved at vi havde rent tyngdelæge i brug. Så det er bare, skal forstås som en overgang. Det er ikke en fejl, men det skal dybde forstås, for ellers så er der bips i det. Nå, men det var en sidebemærkning. Men vi kommer til og skal nu sige, jamen hvad er så det, der sker, når bevidstheden, når dagsbevidstheden flyttes over på det, vi i øjeblikket må konstatere, er ved vores følelseslæge. Ja, så sker der faktisk det, at følelseslægemet i sin højeste kvalitet er baseret på lettere energier end tyngdelægemet. Så oplever vi noget der. Og det vi oplever, det er, at vi oplever at skulle se hinanden mere eller mindre, også dem, der har sat træskoene, de kommer tilbage uden træsko på, og ser skide smarte ud, fordi de ligner nogle ganske ungdommelige bimser, og ser egentlig meget dejligere ud, end de gjorde før. Dem møder vi der, fordi vi er derinde, hvor det er naturligt for dem at blande sig med os. Og det giver jo så en interaktion, som egentlig i praksis er nøjagtig den samme, som den vi oplever her, nemlig sympati og osympati til en vis grad, og alle mulige reaktioner og interaktioner, på godt og ondt og så videre, og vi oplever så på grund af de lette energier, vi opererer med som lægemer og så videre, som I her er rigtige lægemer i vores øjne, som fungerer i vores bevidsthedsoplevelse som rigtige lægemer. Det ved vi jo, når vi vågner, så har vi jo, ja, jeg har godt nok engang set nogle personer, der var lavet i kviste, som jeg gik hen og slog ihjel med en stor kniv, og det resulterede i, at kvistene faldt fra hinanden. Jeg ved ikke, hvordan det skal forstås, det var ikke andet noget bimserbasse, men det er bare for at nævne nogle sjove eksempler. Men vi må erkende, hvad oplever vi i natbevidstheden? Vi oplever nøjagtigt de samme aspekter, som vi har på det fysiske plan. De samme sympatier og antipatier og så videre og så videre, mere eller mindre. Og det vi oplever, og som er meget vigtigt, er at vores bevidsthedsmekanisme fungerer nøjagtigt på samme måde, som den gør i vores almindelige dagsbevidsthed. Det vil sige, at vi tager stillinger, resonerer, beslutter og handler på i princippet nøjagtigt samme måde, men stadigvæk på grund af talentkerne, selvsorteringsmekanismer, dem har vi ikke. Så de spiller også ind der. Og det er jo sjovt. Og så må vi så sige, vi erkender hermed, at vi med vores dag- og natbevidsthed oplever to forskellige funktioner, livsfunktioner, som i princippet er næsten ens, men at de kører separat og uafhængigt af hinanden. Men der sker det jo så, at når man nu skal på arbejde, og man så kommer og bliver slået i hovedet med en stor kødhammer, for nu skal man op, og så videre, og så videre, så vågner man jo nemligvis ret hurtigt. Og så kan det ske,
at ens hukommelseslæme, jo som er fyldt også med de oplevelser, vi havde i natbevidstheden, at den har nogle af dem med over i den fysiske dagsbevidsthed. Og så er det, at alle mulige tosser sidder og siger, ja, men nu skal jeg forklare dig, hvad du skal tro og tænke og være og ikke være og alt det der. Men nu skal jeg forklare de drømme, og det er det rene bims. Fordi Martinus siger entydigt, at det vi får med over, almindeligvis er en uheldig overføring af nogle oplevelser i natbevidstheden, men blandet med nogle hukommelseselementer fra vores sidste dagsbevidsthed. Og det kan give de forfærdeligste blandinger, og Martinus siger fuldstændig rigtigt klart, at det kan være det rene løgn og modsatte af det, der er virkeligheden, fordi det er blevet blandet. Og det skal vi skulle tage til efterretning. Men, siger Martinus, der er også en anden kanal, og den består i, at man får overført nogle viden fra de åndelige verdener til en, igennem det, som er klartørende. Det kan være oplevelser fra århundreder tilbage, som man ikke kan efterkontrollere, men bare sige nå, og så måske se noget. Men det kan også være noget om, at hvis du går ind i den flyvemaskine der, når du skal rejse om 14 dage et eller andet sted her, så vil den falde ned. Og det må du så selv beslutte, om du vil eller ej. Og så gør man det ikke, og så falder den ned, og så er man fred. Men det er så noget, der er konkret. Og så er der også nogle fortællinger, man kan få af den vej, som fortæller en noget om, hvad der vil ske på andre måder, og måske knap så drastisk fremover. Og dem er jeg oplevet nogle stykker af. De er ofte symboliske, eller nærmest altid. I min oplevelse er de symboliske, de er det i andre, ved jeg jo ikke. Men det vil sige, at man faktisk kan det med. Nu må jeg indrømme, at klardrømme, det bruger Martinus ikke. Jeg har set efter. Men klardrømme er noget af det mest brugte inden for dem, der beskæftiger sig med det. Jeg kan ikke huske, hvad Martinus kalder det for. Kan du huske det? Nej. Nå, skal det være med. Men i hvert fald, han siger, at disse enkelte tilfælde, hvor det er fuldstændig konkret nutid, fremtid, eventuelt fortid, det er det læs, det er den tue, der får det store læs til at vælte, når folk forstår, at det rene at drømme er ikke andet end fantasier. Det er der, at læse vælter, fordi det er nemlig fantasier langt ud i omkredsen, men der er virkelighed i ganske enkelte situationer, hvor det har stor betydning, og de skal du have evnen til at skelne, hvad er bims og hvad er basset. Sådan er det. Men det er egentlig ikke noget stort problem, fordi det du oplever af det, der bliver til røvl, det var ikke røvl i natbevidstheden, fordi din intelligens arbejder lige så godt der, og du er lige så logisk og lige så handlingsfuld, som du er nu. Men det blev blandet med dagsbevidsthed, og så blev det forvrænget, og blev det bims og basse. Men alt det skal smides væk. Men det, som man oplever, og det kan man ikke huske mere end et par minutter efter, man er vågnet, måske til frokost eller sådan noget. Men det, du oplever, som er virkelige
informationer til dig, det kan du huske meget, meget lang tid, og du kan huske det måske 10 år eller 20 år efter, og det giver forskel. Men du skal så have evnen til at forstå og fortolke, hvad det er, du bliver undervist i, og det kan man godt få brug for, at sin intellektuelle evne og intelligens for at holde styr på. Ja, du vil sige noget. Jeg vil tilbage til flyvemaskinen. Ja. Ja, ja. Fordi der, altså, selvfølgelig kan vi godt drømme om, at vi skal tage med den flyvemaskine. Nu skal jeg ud og flyve om 14 dage. Men det vil sige, hvis jeg drømmer for eksempel, at jeg ikke skal tage med den flyver, hvad så alle de andre 129 mennesker? Er det så karma? Er det så en ulykke bare? Kan der ske ulykker, eller er det kun karma? For nøjagtigt er de samlet, de 129 mennesker, uden mig. Altså, det spil der... Det er jo et meget intelligent spørgsmål. Ja, det er det nemlig. Det er et godt spørgsmål. Det er det nemlig et godt spørgsmål. Det har knadet mig mange, mange over det spørgsmål her. Og jeg har aldrig selv kunne... Jeg tror, du var inde på det. Jeg tror, det må være karma. Så samler karma her. Han samler alle de der 129 mennesker der. Ja. Ja. Det tror jeg. Jeg vil sige det på den måde. Eller er det ulykker, der kan ske? Jeg vil sige det på den måde, at hvis vi nu forestiller os, at vi har den drøm, og vi er sikre på, at det vil influere sådan, som vi har drømt, så kan vi jo enten lade som ingenting, som jeg, og så falder de alle sammen ned, og bliver måske dræbt, nogle af dem, eller måske nogle overlever, det er ingen ved hvad. Men det alternative, det er, at man annoncerer for flyselskabet, at den flyvemaskine vil falde ned. Så kan man så sige, ja, flyselskabet vil måske reagere på det af økonomiske årsager, jeg ved det sgu ikke. Men de fleste mennesker, der skal flyve, vil sige sådan noget gammelt bims. Det gider vi slet ikke høre på. Og så er de faldet ned alligevel. Og så er der nogen, der bliver væk, når de hører det. Ja. Og der er nogen, der bliver væk, når de hører det. Ja, det er der jo nok. Hvis de hører det. Ja, men jeg vil overlade til forsynet og sørge for at give besked til hver enkelt. Til hver enkelt. Om der er grund til, at vedkommende skal være opmærksom eller ikke skal være opmærksom. Jeg vil slet ikke tage stilling. Fordi det alkærlige er jo, at man skynder sig at råbe til dem alle sammen. Og det er jo den alkærlige reaktion. Den neutrale reaktion er, at man gør ingenting. Hvad hedder det? Må jeg lige spørge. Under 2. verdenskrig, der var der jo mange, der oplevede, at deres, for eksempel, jeg kan tage et eksempel, min mor, og en af hendes venner, at deres mænd, da de døde, altså de så dem eller hørte dem råbe om hjælp. I drømme. I drømme. Ja. Er det klare drømme? Ja, det er en form for klare drømme. Fordi når man oplever en nutidig situation, der bare sker langt væk, og er fuldstændig autentisk, så er det en form for klar drøm, men jeg vil nok mere henføre det over begrebet telepati. Men altså, det kan man gøre, ligesom man nu... Men hvad er forskellen på telepati og klar drøm? Det er to vidt forskellige ting, men hvad det er, der gør sig gældende i den givne situation, det ved jeg altså ikke. Men hvis de oplever og ser, hvis de ser deres mænd komme ud for det der. Så de er med deres mentale bevidsthed, at det synet, der gør sig gældende, så er det en klar drøm. Ja, det vil sige. Men hvis de kun bevidsthedsmæssigt oplever det som en slags information, der går ind, så er det telepati. Men det må jo så være fra mændene, der har haft behov for at sende
de her tanker og, ja, og de, i deres sidste øjeblikke, og det er noget frem. Ja. Enten som telepati eller som... Og det er kun mellem de to personer, ja, det andet kommer jo overfra. Ja, men fra. Det sjove er jo, at, for eksempel min mors bedste venindes mand, det var hende, der oplevede om hendes mand. Men det var hende, der oplevede om min far. Det var altså ikke direkte. Det gik den anden vej. Og det kom, og de tog jo ikke at fortælle hinanden det. Det var først lang tid bagefter, da de havde fået beskederne og var kommet over det, og lang tid efter, at de kom til at tale om at drømte for resten. Ja. Og så sagde den anden, gud, det gjorde jeg også. Jo, men i sådan en situation, nu bruger jeg jo igen udtrykket klartrøm, og det gør jeg andre også. Jeg kan altså ikke huske, at Martinus kalder den slags ting for. Men det er en slags, altså vi skal se det konkret, det man oplever på den måde, det er en direkte overførelse via hukommelseslægemet med sit panoramabeskrivelse fra natbevidsthed, dagsbevidstheden i natbevidstheden, kan vi kalde det, til vores dagsbevidsthed. Så det er en ren overføring uden for kluderne modeller af forskellige stumper af indesigende ting, som forkluder tingene. Men det, som jeg ligesom vil slutte med til at sige til jer, det er, at jeg håber, I har forstået, at natbevidstheden er en sådan set lige så relevant ting som dagsbevidsthedsoplevelse, eller livet i natbevidsthedsoplevelsessituationen er nøjagtigt lige så relevant som dagsbevidstheden, men den kommer ikke til at influere med erfaringer, som kan hentes frem umiddelbart i forhold til, hvad man bedre kan med sin dagsbevidsthed. Men det er også fordi hukommelseslægemet er ikke særlig veludbygget på vores nuværende stade. Men vi skal også huske på, at så snart vi kommer lidt ind i det rigtige menneskerige, eller måske i slutningen, så er der ikke noget, der hedder natbevidsthed mere, fordi så skal vi ikke reparere nogle stumper, fordi så kører vi med en evig dagsbevidsthed i vores indiskutable nuoplevelser uden natbevidsthed, fordi så er den ikke aktuel mere. Og den opstår først, når vi kommer til salighedsriget, hvor salighedsvæsenerne i deres dagsbevidsthed sidder og kigger ind og oplever alt muligt forskelligt i tidligere tider. Så er den vendt om, kan I se, og vores, at disse salighedsvæseners bevidsthed på det fysiske plan er natbevidsthed i forhold til deres aktuelle aktivitet, kan vi kalde det, ikke også?